upload. Hej YouTube, så er vi tilbage, hvor vi slap fra. Nej, men ting vi ligger og gør noget alligevel. Ja, det var nok heldigt. Ja, Malte, han skulle jo lige prøve at svømme lidt i lava. Så døde han med alle vores ting på sig, men heldigvis så var de oppe på kanten ved siden af. Men jeg er lige i gang med at så Vi skal mine altså træer. slukke det her lava. Det kan jeg ikke lide. Det var også det, jeg var i gang med. Så nu skal der fandme lave stiger. Jeg gider ikke skrive til den der. Jeg gider ikke engang til det. Det er sgu for hårdt. Ej. Så. Hvorfor kører du det der rør ned? Det er fordi sådan, så vi kan få... Så vi kan få hvad? Nej, ikke noget. Det gør jeg bare med oliver. Sådan så vi kan få energi op til huset. Men det får vi jo stadigvæk. Ja, men sådan så vi får lidt mere energi. Eller meget mere energi egentlig. Godt, jeg dør der. Hej Elias. Hold event. Hej Elias. Jamen det var fordi, jeg troede godt Malte ville, men så ville han ikke alligevel, og så blev det ikke rigtig noget, men... Hvad? Nå ja, det må du undskylde. Okay, men nej, men jeg kan godt være sammen i aften, hvis det er. Nå, okay. Okay, vi ses. Hej. Okay, han er der. Jeg går ud venner med Patrick. Så skal man sgu... Det er mega fjern. Fuck, det bliver et problem med de stiger her. Så var den skulle ned i lavaen. Ah! Der. For fanden! Nu er det Stop! Åh, pis.
Der. Ja. Det var altså ikke alle vores ting. Jeg fik kun vores pickaxes, vores redstone og sådan noget i vores cave. 2 sekunder. Og så fik vi også vores coppercat-blok og dø. Så. Oh shit. Så skal det. Nej. Hvor er det der med, det kommer fra? Så nu får jeg lavet den til at stå op. Jeg finder ud af det. Nej. Hvorfor fanden lavede jeg nu så mange? Hvad lavede du så mange med? Stiger. Ja. Nej. Hold kæft, hvor tager det lang tid sådan noget pis her. Nu tror jeg endelig, jeg får stoppet alle flaverne. Hvorfor fanden er der så mange stiger der og der? Nå. Hey, det var mit hul. Var det ikke? Jo. Men Malte, jeg har også gravet det andet hul ud ved siden af. Jeg stod på det andet hul langs ned, så du bruger bare det andet hul.